Hej og velkommen. Jeg vil nu fortælle dig historien om Noah. Noah, der byggede en kæmpe ark, og som en af de eneste blev reddet af Gud, da Gud sendte en enorm syndflod ud over hele verden. Men ved du egentlig, hvorfor Gud gjorde dette? Og har du hørt hele historien? Lyt med her og få svar på det. Det er ikke noget, du vil gå glip af. Efter at synden var kommet ind i menneskers liv, blev ondskaben værre og værre. For du husker sikkert det, jeg fortalte tidligere om Adam og Eva, som syndede, og hvordan de blev skyld i, at verden blev ond. Alle mennesker på jorden var nu blevet så onde, at Gud ikke kunne holde ud at se på det. Han blev både ked af det og meget, meget vred, da han ikke så andet end ondskab overalt. Men Gud besluttede, at han ikke længere ville finde sig i, at menneskene overtrådte hans bud. Og derfor sagde han, jeg vil udslette menneskene, som jeg har skabt. Både mennesker, kvæg, kryb og himlens fugle. For jeg fortryder, at jeg overhovedet har lavet dem. Men inden Gud gjorde alvor af det, så han sig godt omkring for at være sikker på, om nu også alle mennesker var onde. Og en dag fik han øje på Noah. Noah var en god og venlig mand, som ville det bedste for alle mennesker. Han gjorde altid, hvad Gud ville have, og han overholdt alle Guds love. Gud glædede sig i sit hjerte over Noah, og han blev som en søn for Gud. Og derfor besluttede Gud, at han ikke ville lade de andre menneskers ondskab gå ud over Noah. Derfor sagde han en dag, min kære Noah, jeg har besluttet mig for at gøre en ende på alle menneskers liv, fordi de har ødelagt jorden med deres ondskab, og derfor vil jeg udrydde den. Men dig skal det ikke gå ud over, for du har altid været som en søn for mig og gjort, hvad jeg har bedt dig om. Og derfor har jeg besluttet, at du skal lave en ark af gofer træ og indrette den med forskellige rum. Du skal stryge den med beg, både indvendig og udvendig, så den kan holde tæt fra vandet, som skal komme. Du skal bygge den 150 meter lang, 25 meter bred og 15 meter høj. Og du skal lægge tag på arken. Du skal også sætte en dør i arkens side, og der skal være 3 etager. Når du er færdig med arbejdet, vil jeg sende vandfloden ned over jorden for at ødelægge alle, som bor under himlen. Men dig, min kære Noah, vil jeg oprette en pagt med. Du skal sammen med din kone og dine 3 sønner og deres koner gå ind i arken. Af alle dyr, der lever, skal du tage 1 par af hver dyreart og tage dem med dig ind i arken, så de kan overleve sammen med dig og din familie. Der var mange forskellige dyr. Der var dem, som kunne flyve, såsom ørne, sommerfugle, papegøjer og nattergalen. Og så var der landdyrene, såsom tigerne, elefanterne, pandaerne, girafferne, kameleonen og rævene. Ja, og fiskene og valerne behøvede han jo ikke at redde, da de jo kunne svømme og leve under vandet. Gud sagde også til Noah, at han skulle sørge for, at der var mad til sig selv og til sin familie og til alle dyrene. Noah blev så overvældet og glad over Guds godhed imod ham, at han takkede Gud, og bagefter gik han og hans familie i gang med arbejdet. Også i dag, mange år efter syndfloden, ser vi, hvordan ondskaben er kommet ind i verden igen, og hvor meget ondt vi mennesker gør. Her tænker du måske, jamen jeg synes da ikke, jeg er ond. Og der er da heller ikke meget ondskab. Nej, det kan godt være, du synes det, set med dine egne øjne. Men så må jeg spørge dig, hvilke film ser du?
Eller hvilke computerspil spiller du? Her fylder rigtig mange børn og unge sig med voldelige og uhyggelige spil, hvor det handler om at slå ihjel og gøre ondt mod andre, hvilket i Guds øjne er meget forkert. Og det samme gælder også film. For hvorfor skulle Gud finde det i orden, at man er ond mod andre, også selvom det kun er et spil, når Gud hader alt det onde? Nej, det er ikke Guds vilje, men den ondes vilje. Og vi kan ikke kalde os selv for kristne, og så samtidig gøre det onde. Det vil Gud ikke synes er i orden. Men den opgave, Gud havde givet Noah, at bygge en ark til frelse for sin familie og for Guds skaberværk, var midt i en ond og grusom verden. Arken skulle være den eneste redning på jorden, hvorved man kunne slippe for Guds dom og ødelæggelse. Gud advarede Noah i god tid om de ødelæggelser, som skulle komme, og gav ham tid til at bygge arken, så han og hans familie kunne blive reddet. Det er et udtryk for Guds store nåde og kærlighed. Han lader aldrig sin dom gå hen over jorden, uden først at have åbnet en udvej for enhver, der er retfærdig og vandrer med Gud. Gud dømmer heller aldrig nogen, uden at have advaret dem først, og givet dem tid til at omvende sig. Noah var blevet advaret, så han igen kunne advare folk om, hvad der skulle ske på jorden. Det tog Noah mange år at bygge arken. Ja, det lyder måske mærkeligt, men dengang blev menneskene meget ældre, end vi gør i dag. I løbet af den tid gjorde alle menneskene nar af ham. De troede, han havde set syner, når han fortalte, at Gud ville lade en vandflod overskylle verden. Vi kan godt forestille os, hvor forfærdeligt det må have været for Noah og hans familie. For ingen ville høre på dem, når de fortalte de andre mennesker, at medmindre de bad Gud om tilgivelse, ville Gud straffe dem ved at sende en vandflod over hele verden. Men folk de grinede bare og gjorde nar af dem. De syntes, at de var tåbelige. Og på en måde måtte Noah og hans familie også have følt sig lidt tåbelige. For der, hvor arken blev bygget, var der ikke noget hav, som den kunne sejle på. Det må have set fuldstændig tåbeligt ud i folks øjne. At bygge et kæmpe skib på det tørre land, hvor der kun fandtes små floder, som arken var for stor til at sejle på. Og da Noah så forklarede folk, at jorden ville blive oversvømmet på grund af regn, må han have følt sig endnu mere tåbelig, eftersom det aldrig nogensinde havde regnet på jorden før. Før syndfloden kom, fik jorden kun vand fra vandløbene. Først bagefter blev det almindeligt, at det var regn, der vædede jorden. Hvad med dig? Tænker du mere over, hvad dine venner tænker, end hvad Gud tænker? Prøv at tænk på Noah. Han var ligeglad med, at andre gjorde nar af ham. Han var mere interesseret i at gøre Guds vilje end menneskers vilje. Og sådan skal det også være med dig og mig. Vi skal være ligeglade med, hvad andre mennesker tænker og siger om os. Vi må ikke være flove over at kende Gud og gøre hans vilje. For det vil bedrøve Gud. Og det kunne jeg ikke forestille mig, at du er interesseret i. Vel? Da de mange år var gået, sagde Gud en dag: Noah, nu er det tid til at gå ind i arken sammen med din familie og sammen med alle dyrene. Og Noah gjorde nøjagtigt, som Gud havde sagt. Og Noah var 600 år, dengang vandfloden kom over jorden. Da de alle var kommet indenfor i arken, lukkede Gud døren efter dem og sagde til Noah: om 7 dage lader jeg det regne i 40 dage og 40 nætter, og jeg vil udslette alt levende på jorden. Og nøjagtigt 7 dage efter blev himlens vinduer åbnet, og den store vandflod kom over jorden.
Men selvom vandet kom ned i spandevis, skete der ingenting med Nora og hans familie. For arken flød bare ovenpå og førte dem sikkert igennem vandet. Og vandet steg og steg, så man til sidst hverken kunne se træer eller bjergtoppe. Da der var gået 40 dage, åbnede Nora forsigtigt en lille luge i arken og kiggede ud. Og han sendte en ravn afsted for at se, om vandet var sunket, så der var land. Og ravnen fløj ud, men kom tilbage igen. Så Nora rakte hånden ud og tog den ind til sig. Og han vidste nu, at det endnu ikke var tid til at gå ud af arken. Så sendte han en due afsted for at se, om jorden mon skulle være blevet tør nok. Men duen fandt ingen steder, hvor den kunne sætte sig. Så den vendte tilbage til arken igen. Nu ventede Nora 7 dage til, og sendte igen duen ud af arken. Og han ventede, indtil det var blevet aften. Og da duen kom tilbage med et frisk olivenblad i sit næb, blev Nora klar over, at vandet var forsvundet. Men for en sikkerheds skyld ventede han endnu 7 dage, og sendte atter duen ud. Og denne gang vendte den ikke tilbage. Så nu vidste Nora, at det var tid til at forlade arken. Nora blev 601 år på den tid, hvor vandet endelig var forsvundet. Han fjernede langsomt overdækningen på arken og kiggede ud. Da sagde Gud til Nora, gå ud af arken sammen med din kone, dine sønner og svigerdøtre. Også alle de vilde dyr, alt kvædet, alle fuglene og alle krybdyrene, der kryber på jorden, gik ud af arken. Derefter byggede Nora et alter for Herren og bragte Gud et dyreoffer. Da Gud kunne lugte den livlige duft, sagde han til sig selv, jeg vil aldrig, aldrig mere forbande jorden på grund af menneskenes ondskab. Og Gud sagde til Noa og hans familie, alt kød må I spise, men I må ikke spise kød med blod i, for livet er i blodet. I må ikke slå mennesker ihjel. Den, der gør det, skal selv blive slået ihjel. For mennesket er skabt i mit billede. Derfor må I ikke slå mennesker ihjel. Og da Gud havde lovet, at han aldrig mere ville udrydde mennesker med vand, satte han som tegn på dette regnbuen på himlen. Den skulle minde ham om hans løfte. Og han sagde til Noa og hans familie, dette er tegnet på den pagt, som jeg har oprettet mellem mig og alt levende på jorden. Og Noa og hans familie så regnbuen, og de følte sig glæde ved synet af Guds smukke regnbue og ved tanken på Guds godhed. Ja, alt det som Gud dengang udryddede, ser vi også ske i dag. Og det bedrøver Gud. Prøv bare at se på alt det, der bliver vist i fjernsynet eller på YouTube. Her fylder mange mennesker sig med vold og mord. Eller også sidder de og spiller computerspil, som er fyldt med ondskab. Prøv også at se på den måde, man behandler andre. Man bagtaler, lyver, stjæler, slår ihjel, eller også dyrker man andre guder. Stik imod Guds lov. Men hvis man kalder sig selv for en kristen og ønsker at tilhøre Gud, så er det på ingen måde i orden at behandle andre dårligt eller fylde sig med alt det onde. For så tjener man ikke Gud, men den onde. Og hvem ønsker du at tjene? Nej, Gud ønsker, at man gør hans vilje og tjener ham. For så vil han også være der for en og hjælpe en, når man har brug for det. Men hvis man gør alt det, som er imod ham, og alt det, som han ikke ønsker, kan man ikke forvente hans hjælp. Du ville nok heller ikke finde dig i, hvis dine venner blev ved med at gøre alt muligt ondt over for dig, og som du ikke ville have. Så vil du nok ikke være venner med dem længere. Og det samme gælder Gud. Men tilhører man Gud, og gør man hans vilje, så er der ikke grænser for, hvad han vil gøre for dig. Han er som en far for dig, og vil trøste dig og hjælpe dig, når du har brug for det. Så derfor beder jeg dig inderligt om at vælge, hvem du ønsker at tjene. Den onde eller Gud. Jeg håber, du vælger det rigtige.